Hej alle sammen, mit navn er Per Kasper, og rigtig alle velkommen til. I dag der skal vi simpelthen lave noget anderledes end da vi plejer, fordi vi skal ikke spille CSGO i dag. Vi skal simpelthen se tilbage på kanalen, vi skal se tilbage på en af de videoer, som I faktisk aldrig har set. Vi skal nemlig se på en video, som er privat, som jeg lavede, den er blevet uploadet i 2013, kan jeg se, lige starten af 2013. Den her video, den er privat, og eller den er faktisk skjult. Det er kun mine næreste venner, som der har set den her video, og det er fordi, at den er simpelthen så cringe. Vi skal simpelthen se på en musikvideo, det var, jeg lavede dengang, jeg var 13 år gammel. Ja, det er så akavet. Det bliver fandme akavet nu, hvor I skal se det her. Jeg tænkte, jeg skulle vise jer den før eller siden. Jeg har faktisk overvejet sådan i meget lang tid af faktisk. Om det var, jeg ikke skulle lave sådan en video her, men nu gør jeg det endelig, og nu skal vi simpelthen se den. Så hvis der vi går ind på internettet her, så kan vi altså se, at vi er i gang. Vi har Troublemaker, min lille musikvideo. Og jeg har ikke ændret på hverken beskrivelse eller noget som helst her. Prøv at se kanten, det der er en der sorte kanter på. Altså, så gammel er det heller ikke. Jeg ved ikke lige, hvad der har lavet om. Jeg tror, det er fordi, det er filmet med sådan en iPhone 3 eller noget, I don't know. Men i hvert fald, så kan vi se, at Møjsle også kommer til. Nå. Inden der man ser en video, så skal man jo næsten altid huske at læse beskrivelsen først. Og det gør vi så også. Det er min private musikvideo. Pænt god af at være min første. Pænt god. Hold nu op. Fuck, hvad lavede jeg? På med headsettet, og så skal vi vel egentlig bare til at lytte. Det skal lige sige, det er ikke mig selv, der synger, men det er stadig sådan pænt fucking akad. Der kommer nok et claim på den her video, fordi at det er sådan en, det er ikke min sang eller noget, så det kan godt være, at jeg ikke tjener nogen penge på det her. Men hvorfor laver jeg så videoen, hvis jeg ikke tjener nogen penge på det? Hvad er meningen som i YouTube? Let's watch. Hvad? Altså først og fremmest sangen, det er Troublemaker af Olly Murs. Og hvad er det, jeg laver? Prøv at se, jeg går lige lidt frem. Så står jeg bare helt stille. Jeg laver ham der meme der bare lige sådan. Ah, så kigger jeg lige. Altså, jeg flirter lige lidt med kameraet der. Er I klar? Prøv at se. Altså, der sker ingenting i de klip der. Prøv at se. Det er bare, jeg går bare rundt. Jeg prøver at lip sync, men det går ligesom ikke rigtigt, som det skal. Fik I den, spinning around, så I det, siger det bare. Jeg havde sgu da styr på mit shit. Men det er lidt en, som jeg synger til mine fisk, synes jeg også. Ja. Det er igen et eller andet godt forsøg på at lave noget lip sync. Troublemaker. Og altså, ideen den var god, ikke også? Altså, jeg var 13 år gammel og sådan noget. Jeg vidste ikke så meget om alt det her, vel? Og så lige sådan skift vinkel og sådan noget. Troublemaker. Altså, som jeg selv skrev, pænt god af at være min første. Wow! Stuck in my brain, og så laver jeg lige den der. Altså, I ved det, det er movet. Det begynder at lave hver gang, det er, ja, det ved jeg ikke, kan sige eller andet med hjernen, sådan noget, man er. Så kommer lige sådan en lille klip. Oh. Hvad laver jeg? Og jeg står bare lige ved hækken, I ved. Flex og United-jakken. Jeg er så vild, run as fast as you can, og jeg løber bare så hurtigt jeg kan. Altså Fortnite, I kan godt komme, se lige de moves der. Altså jeg er så vild, heart attack. Igen, jeg laver den igen. Ej, altså, jeg har pakken. Der laver jeg det igen. Stuck in my brain! Løb for helvede! Altså, jeg groover der. Kan I se groovet? Altså, jeg står bare der og flexer mine beats. I ved det. Slow motion. Video effects. Heart attack igen. Altså jeg får... Prøv at se her. Jeg får pistolen lige i hjertet. Det er lidt mærkeligt, at det er en pistol og sådan, at jeg ikke bliver skudt, men jeg...
Hvad fuck? Troublemaker. Ah, flere moves! Ej! Ja, ja, det er flot, man kan se, hvad du skriver, bro. Kan du vide, hvem jeg holder med i fodbold? Altså, jeg ved det ikke. Okay. Det der, det kunne godt være en eller anden Five Nights at Freddy's jumpscare, der bare lige kommer op. Ja, yeah, go Kasper! Åh, så fik jeg farvel i min DBU landsholdstrøje ting. Jeg tror, det var fodboldskoletrøje eller et eller andet. Lavet af Kasper til og lillebror. Ja, fordi det var faktisk min lillebror, som filmede den her video. 3 minutter og 10 sekunder af ren musikvideo. Luksus, eller luksuriositet. Jeg smider linket i beskrivelsen, så kan I se den. Okay? Jeg smider linket. Den er stadig skjult. Men så dem, der rent faktisk ser den her video, de kan få lov til at se den og sådan noget. Husk at smide en like, ikke også? Den har 3 likes, mand. Jeg tror næsten altid bare, jeg har haft den privat og sådan noget. Så er det kun mine venner, der har set den. Det vil sige, at jeg har 50 venner. Eller 2, hvor vi begge to har set den sådan cirka 25 gange. Eller bare mig. Ej, men Højslev, han... Nej, jeg tror bare, han har kommenteret. Han har sikkert ikke set. Tusind tak, fordi I gav os med. Hvis I gerne vil se flere musikvideoer... Au, det gør vi ikke. Ja, hvis I gerne vil se mere, så husk at smide et like eller en kommentar. Og så ses vi vel bare en anden gang. Adios!